velkommen til. Hvis du tager plads hernede ved bordet, så skal jeg være der lige med menukortet om et øjeblik. Så kommer jeg lige med menukort til dig. Det er en oversigt over, hvad vi har. Du kalder bare, når du er klar til at bestille. Jeg tror simpelthen, jeg skal have en ekstra hotdog med det hele. Og så vil jeg gerne have en halv liter cola. Og en halv liter cola. Det er godt, det kommer tilbage. Cool. Jeg gør også lige... Som folksmagen. Skud, jeg kommer lige med maden lige om et øjeblik. Og der var en ristet hotdog med det hele. Super. Wow, tak skal du have. Og du kalder bare, hvis der er noget.